Der har været video i høj kvalitet. Jeg skal satme ikke med den laver de der mørke aftener. Hvad siger de? Når du kommer hjem, så får du... Prøv at tage min telefon! Jubi. Hej, Palle. Flip! Nej, hvad har du sige for dit forsvar? Mod det savser om over. Ødelæg min telefon. Flot. Hvad har du sige til dit forsvar, Peter? Hej, far. Hej, mor. Kom nu. Hvad siger du til mig? Har du sige De ser de bare 15. Men ligner ikke aben. Ligner den abe i ris. Ligner du en abe, eller hvad siger du? Nej. Fuck, den zoomer helvede der. Skal der ikke suge på mit face? Det er også lige meget det. Godt suge på mit face. Og han går til det. Siger de? De har mørke, lange vinter. Ja, det hedder vinter. Ja, vinter. Den by. Du går dog væk. Det er godt. Jeg ved godt, jeg er celebrity. En din byen Lund til at finde. Okay. Ja, jeg optager min. Ingen vej. Det er som sko. Ja. Også dine sko. Se ikke mange sko. Min sko var bare smattet. Der var flere sko. Min sko var bare kvart. Nå, øv. Min sko var bare min sko. Hvad siger de? Så er jeg selv lidt med min folk, hvordan der var det. Ja, for alt. Der var det lidt bare. Nej. Det er ikke det. Så lægger der 3 ud på det. Så lægger du faktisk til din fejl. Prøv at kunne melde på hovedet nu. Det er også det, du helst vil have. Folk filmet. Hvad siger de? Jeg siger, der eksisterer, at folk skal filme. Udover det. Okay, så siger jeg, kører perfekt ud. Hvad sagde du bag? Jeg har ikke noget imod for jer. Ja. Jeg pakker bilen, så jeg ikke ud til stationen, og så ud til skolen, så det gør jeg. Den bliver samme.